400, descending to 1500 over. Hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Og en herrens engel stod for dem, og herrens herlighed strålede om dem. Og de begreb deres stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke, til si, se jeg forkynder eder, en stor glæde. Julemanden! Ja, jo tak, mange tak. For den behandling, som vi har fået, overrække borgmesteren en lille nissehue, hvis jeg må tillade at skifte hatten ud. Ja, tak. Og jeg vil håbe, at de vil bære den til næste byrådsmøde, så vi kan se, at tak for vi står i samme sal. Mange tak. Mange tak. Dejlige Danmark, nu er vi her. Vi julemænd kommer til jer fra det høje nord, hvor jeres fantasi bor. Vi er som fugle. Pludselig får vi uro i kroppen, og vi må mod syd ned til jer, for at give gaver til store og små. Og det er jo en rejse til vores barndomshjem. For selvom vi måske har glemt det, var det dog jer, der skabte os og lærte os, hvor smukt det er at leve. Derfor kommer vi til jer hvert år, når jeres verden klædt i hvidt, står brud til glæde.
tossefri, ned du landsbypigens ægge, vil jeg gå og knibe i. Rituel af bunden dyrker, både fint og varm og strå. Jeg damper som en tyrker, som går i det gratis på. I vil så gerne gå til den på landet, så bakken her koster så forbandet. Og det er din høst, der kan få en smøg. Vi vil så gerne, men vi mangler tøj og fejl. Tid af året, hvor mørket er tættest, og kun snemænd står ude den hele kolde nat for at tale med stjernerne, kravler vi ned gennem jeres skorstene. Ned i jeres milde stuer. Helt stille er vi. Kun katten vender sit stolte hoved mod os. Og der, midt i stuen med en stjerne på toppen, står juletræet, min landsmand fra det høje nord. Pragtfuld ser han ud. Stolt som de kys, han strøger ud over os som stjerneskud. Under hans vældige krop lægger jeg mine gaver til jer. Og samtidig hun fryser, og samtidig hun svind. Den drøven fælde økologien. Hun snævser imellem for i lav og så lang. I væsen der tager hun sin klukke og sang. Ralalalu, ralalali, kom så skal der blive. Ralalalu, ralalali, kom så skal der blive. Og samtidig vil det så hisse og så her. Både mellemmandens brugge, så næv der. Og hver gang møder vi jeres verden på ny. Hvad har de nu fundet på, tænker vi julemænd? Altid er der et eller andet nyt i jeres øjne. Køerne siger til os. Menneskene danser for meget ballet. Vi bliver svimle, så vi sejner i båsen. Og lidt nervøse er vi også. Kan I nu lide, hvad vi bringer jer? Men én ting skal I vide. Vores gaver er lavet i kærlighed. Ingen tvivl om det. Og hvad der er lavet i kærlighed, er godt, synes vi. Og det synes I også. Vi hører sammen fuldstændig som himmel og hav. Fra dette øjeblik ophører børsen med at
Vi er arbejdsløse. Har du forstået? Det er det frie arbejdsmarked, som er skylden for den situation, vi står i. I har alt for længe fået lov til at spekulere i profitinteresser, som har betydet lukning af virksomheder med deres selvfølgende arbejdsløshed. Alarmberedskab, alt disponibelt mandskab i vognene, adresse, Københavns Fondsbørs, Østergade 17. Alarmberedskab, alt disponibelt mandskab i vognene, adresse, Københavns Fondsbørs, Østergade 17. Venner, kammerater, vi arbejdsløse har i dag besat børsen. Vi har gjort det, fordi vi mener, at børsen er en stadig trussel mod vores eksistens. På børsen tæller den menneskelige eksistens ikke. Her er det kun penge og profit, der tæller. Vi betragter børsen som en spillebule, hvor en lille gruppe mennesker sidder og spiller om Danmarks arbejdspladser. I dette hus er mennesker kun varer, ligesom de andre varer, de kan købe hos Ilum og i andre butikker her på Strøget. Denne chakren med vores liv kræver vi arbejdsløse stoppet. Vi vil ikke finde os i, at vi er brugt som varer til udsatspris for kapitalisterne. De arbejdende og arbejdsløse er de mange. De er også, der skaber værdierne i dette land. Vi har med overtagelsen af børsen i afskaffet den private ejendomsret. Alle rouletterne herinde er blevet lukket. Dette, jeg siger, at dette er en sejr for det danske folk, og derfor bør I juble sammen med os. Vi mødte en mand med smalle øjenbryn. Hans øjne flakkede som en syg sæls. Og da vores sind var fulde af rædsel over det, vi lige havde set, måtte vi snakke med nogen om det. Måske var det en drøm. For hvorfor skulle det være virkelighed? Så derfor spurgte vi manden med de smalle øjenbryn. Hvem var det, de sorte folk lukkede inde i en jernkasse? Han svarede, uduelige, dovne kriminelle, som kræver, hvad vi retfærdige i vores ansigtsved har skabt. Vi troede ham ikke. Derfor spurgte vi igen. Denne gang en kvinde med en stor gul taske i hånden. Hun svarede, julemand, der er sket noget uhyggeligt her på jorden. Vi er ikke lige mere. De grådige har taget magten. Vi kiggede på hende, og så pludselig, at vi kendte hende, for hun talte sandhed.
Det er ikke nogen form for demonstrationer. Nej, det er helt klart. Hvorfor er folk uden arbejde, når store fabrikker står tomme? Hvorfor er nogen fattige, når bankerne gemmer så mange penge? Kan I sige os det? Hvad er det, drejer sig om? Det drejer sig om etableringslån. Vi vil gerne have lov at forelægge til direktionen. Ja, direktionen er her ikke det. Nå, men de har en udlånsafdeling. Ja. Og det er ovenpå. Det er, ja. Den eneste måde, vi kan bringe glæden tilbage i julen på, er ved at tage. Og det er jo noget nyt for os julemænd. Men de rige har jo taget alt. Derfor må vi gå hen i bankerne. Vi må tage fra de rige og give til de fattige. Derfor skal vi åbne fabrikkerne. Det vil gøre drømmen til virkelighed. Sammenhold har protesteret imod, at dansk lovgivning nedlagde en arbejdsplads som General Motor. Det danske samfund vil hvert evig eneste år blive unddraget mellem 35 og 40 millioner. Det har man været ligeglad med. Jeg vil bede alle læserne om at gå med op i vores marxenteri. Ja, lad os lige arbejde. Jeg vil... Hold nu lige kæft, der Flemming har ordet. Jeg vil gerne bede om, at man i denne meget spændte situation for firmaets ledelse ikke føler sig provokeret. Det er vores arbejdsplads. Det er vores lønninger. Det er vores familier, som kommer til at lide under, at vi på 1. februar skal gå ned på en understøttelse. Det er ikke på demokratisk vis at komme ind på en fabrik og ved at kravle over hegnet, som situationen har udviklet sig, ved at man uretmæssigt har taget det areal i besiddelse, man er gået ind på fabrikken, så har jeg kun et at sige. Det er, jeg må bede alle nisserne om at forlade området. Det er ikke have så meget uretmæssigt at komme ind her og en gang stoppe en produktion, der er i gang, for at stoppe en julefrokost, som det er at smide folk på gaden. Det er det uretmæssigt. Yeah.
ned i døren og sig til dem, at dette er neutralt om. Hvis det ikke lykkes, kære venner, ja, så ender vi jo i sådan et fald næsten alle sammen. Vi sagde til bankmændene, at vi ville dele deres penge ud. At vi ville gøre det som regnen, der altid lægger lige mange perler på blomsternes blade. Vi har ikke tid til det her. Det er jo ikke kendt. Det er jo ikke kendt, at folk er arbejdsløse. Det er jo kendt, der er. Tænk, at I som har lært os, at vi skal dele, som brødre selv har glemt det. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Velkommen. Tak.
Glædelig jul. Ja, jeg skal ikke sige, at du skal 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 sige, at som bekendt er der to grundklasser i vores samfund. Ejerne af produktionsmidler og folk, der sælger deres arbejdskraft. Hey, julemænd, altså, kapitalister og lønmodtagere. Man siger, at det er arbejdsrettens opgave at dømme imellem de to parter. Man siger parter. Selv for pladser, forslører sandheden. Fordeler arbejdsretten, der er retfærdigheden mellem de to klasser. Ja. Men det er en fordeling, som er en ganske særlig slags. Ikke retfærdighed, men vrangbilledet af retfærdighed. Det er jo sådan, at hvis kapitalen nægter at yde sit, og virksomheden lukker, kapitalen flytter et mere indbringende sted hen. Arbejdere fyres. Ja, så har arbejderne ingen rettigheder. Men hvis arbejderne nægter at yde deres, så har kapitalen alle rettigheder. Sådan er borgerlig retfærdighed. Lad os derfor døbe arbejdsretten om. Lad os bruge det navn, der svarer til virkeligheden. Klassedomstol. Klassedomstol. Klasseretten er de besiddendes vanebestemte vold mod ofrene for det produktionssystem, der gør mennesker til varer. Vi må være med til at nedbryde dette instrument for den herskende klasse. Rigtig røde kjoler! Rød lykker alle sammen! Er der ikke nogen, der ønsker sig bare til? Den her del er ud. Her, en til dig, ikke? Hallo, hallo. Vi har en meddelelse til vores kunder. Direktionen gør opmærksom på, at de personer, der indgør julemandskostyme, uddeler varer fra hylderne, ikke tilhører magasinspersonale. Vi anmoder vores kunder om at aflevere allerede udtagende varer ved kassen. Politiet er blevet tilkaldt. Vi gentager. Direktionen gør opmærksom på, at de personer, der iført julemandskostyme, uddeler varer fra hylderne, og tilhører magasinspersonale. Vi er mod vores kunder at aflevere alle varer ved kassen. Politiet er blevet tilkaldt. Vær så god, min herre. Hvem ønsker sig den? Det er en dejlig gave. Det er faktisk en, man skulle have før jul, så man rigtig kan se det. Hvem tager julemanden kat? Oprørsbunden kat? Det er meget, meget brændt. Heinrich Bøl. Julemanden er i dag kommet til marketing, fordi der er så mange arbejdsløse. Virkelig repræsentativ novelle. Heinrich Bøl, hvad siger du til Heinrich Bøl? Læs den juleaften, når du har spist den julebog, så hvis du har råd til at købe en julebog, så du bare har råd til at købe den. Tag lige. Okay du, ha' en rigtig god jul. Fint du. Det er fint. Men du kan ikke komme for at få vold, vel?
så bare tage det roligt. Kan I høre mig? Ja! Væk med klassedomstolen! Knus arbejdshøjden! Det er her for det, jeg vil. Okay, sit down here. Arbejdsløse juleaften! Vi har ikke råd til at give kæde julegaver! Der er flere gaver fra julemanden her! Hvad nu? Vi skal nok til fjernet med jer! Nu er det kamp! Nu er det kamp! Nej, arbejdsløse juleår! Jeg er virkelig så glad for at danse. Ej, for en dans! En dans i juletiden! Det er det mest yndige, vi kan få! Vi ødelægger fuldstændig julestemningen! Værsgo, flere gaver! Afgang! Vi har lov til! Det er klart! Ja, er der nogen, der har det her? Ha' en glædelig julemand! Tænk på de arbejdsløse juleaften!
Det er jo bedst, at man går ved. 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 Det er jo bedst, at man går ved.